Hej, jeg hedder Esther. Og jeg hedder Felipe. Det er altid vigtigt at kunne nogle fede dansemoves, når man skal til en fest. Vi er med i Ultras Dance Crew, så vi kan lære dig det. Egentlig er det mest basic, du kan finde i hiphop-verdenen. Det er egentlig bare at gå til siden og samle, gå til siden og samle. Men du kan putte lidt på ved at bounce. Hvis du så på et tidspunkt føler, at det går godt, at du føler, at du går godt, så kan du sætte nogle drejninger på, eller nogle knipsefingre, eller hvad du nu end har lyst til. Når man sætter det hele sammen, så ser det sådan her ud. Så er du klar til at tage til fest.